Jeg har meget svært med navne. Og producenten på King Arthur, han hed Jerry Bruckheimer. Meget stor producent. På et tidspunkt, jeg tror, vi har optaget i 3 måneder, så vi har et ret sjovt sammen også. Og så går der sådan en fyr rundt med adskillige kameraer på sig, og han ser sådan lidt lost ud, ingen snak til ham. Han ser ud som om, der er en som folk helst vil undgå. Og tænker, det er ham, det er den nye stillfotograf. Det er da også helt vildt pinligt. Jeg går derover og siger hej. Så går jeg over og introducerer mig selv. Så jeg hedder Mads, og velkommen ombord. Og så siger han, vi har mødtes, altså. Nå, okay. Jamen, jeg var der til castingen, siger han så. Nå, fint, godt. Okay, ja, det var kameramanden, så altså. Så kiggede han på mig, så gik han. Og så kom jeg over, og så sad Ray Winston, som var en skuespiller, der var med her. Så bare, altså, du er færdig, du får aldrig noget der igen. Det var Jerry Bruckheimer. Det var chefen for det hele. Ej, jeg tænker, det er løgn, mand. Nå, det er pinligt, tænker jeg. Fint nok, så glemmer jeg det. Gik det 2 uger, så stod der en mand med et kamera. Han gik jeg over og sagde hej til, og introducerede mig selv. Det var også Jerry Bruckheimer. Jeg havde glemt ham på 2 uger. Så jeg har aldrig hørt fra ham siden, så jeg tror sgu, at Ray Winston, han havde ret.